generationer har denne fredelige ø været vores families hjem. Men fra den anden side af revet nærmer en stor fare sig. Ifølge legenden vil en helt stævne ud på en rejse og finde halvguden Maui. Og sammen vil de redde os alle. Forvandlingsmester, halvgud for vind og hav. Jeg er allemænds helt. Hvad? Det er faktisk Maui, forvandlingsmester, halvgud for vind og hav. Allemænds helt. Men jeg afbrød. Prøv igen. Allemænds helt. Kør. Fra skaberne af Frost. Jeg skal ikke ud på en mission med et bitte pigebarn. Det her, det er min kano, og jeg befaler dig at sejle til. Og Zootropolis. Det havde jeg ikke set komme. Altså, havet er min gode ven. Først skal vi gennem et helt ocean af øv. Kakamora. Kaka hvad? De ser sådan lidt søde ud. Sæt kurs. Mod ukendt farvand. Vajana, jeg har din ryg. Nu er det Mauis tur. Seriøst, en giftpil i rumpetten. Disney, Vajana. Skal vi ind i monstrenes rige? Bare rolig. Der er meget længere ned, end man tror. Og jeg falder stadig! I biografen til vinterferien.